Hey guys, og velkommen tilbage. Som det første vil jeg lige sige, jeg håber opløsningen er okay, eller lyset, fordi det er lidt overskyet ud for, og jeg kan ikke lige helt finde ud af, hvordan jeg skal indstille kameraet. Here we go, og så prøver vi. Fordi jeg har nemlig et haul, og jeg har så været nødt til at filme det 2 omgange. Fordi første gang, jeg prøvede at filme det, der gik det ikke lige helt så godt, netop fordi min ISO var indstillet for højt. I forhold til, hvor meget lys der kom ind. Jeg var helt hvid i hovedet. Jeg har nogle små ting stående foran mig. Jeg har noget, som jeg selv har købt, og så har jeg noget, jeg har fået tilsendt af PR-bureauer. Men jeg kommer kun lige til at runde de ting, som jeg faktisk har brugt eller regner med at komme til at bruge. Til at starte med, så er der en øjenskyggepalette, som I nok har set mig bruge i min sidste video, må det være. Det er nogle Essence øjenskygger, som jeg selv har været nede at købe i Føtex. De koster 13 kroner stykket. Jeg har brugt dem et par gange, og jeg er faktisk blevet rigtig glad for dem. Jeg har brugt 3 af dem i dag til det, jeg har på, og så har jeg blandet nogle andre farver ind over. Men jeg har i hvert fald valgt her nummer 03 Miss Foxy Roxy, som er sådan en rigtig fin bronzeagtig farve. Den næste farve, jeg har købt, den hedder nummer 11 og kaldes Stay in Coral Bay. Den har en masse glimmer overspray, lige når man køber den. Så købte jeg også en mintgrøn i farve nummer 12, som hedder Want a Mint. Og den sidste, jeg har købt, som jeg også har på i dag, over hele øjenlåget, inden under alt det andet her, det er nummer 19 Steal the Show, som i stål, ikke stjæl, men stål, Steal the Show. De er super bløde, de drysser en lille bitte smule, men til prisen og i forhold til deres performance på øjnene, så synes jeg, de er ganske fine. Jeg vil bare sige, at det vigtigste er, at man lige lægger en base og fixerer basen, inden du kommer dem her på, fordi ellers er de lidt svære tone. Der er flyttet en baby ind ovenpå. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men den har en tendens til at skrige 24 timer i døgnet. Så det må vi altså lige tage med, fordi jeg kan ikke slippe for det. Dernæst så har der været 20% i Magasins beautyafdeling, hvor jeg også shoppede lidt, selvfølgelig gør det. Jeg købte 2 ting fra Sephora. Det ene var deres Vifo Volume Mascara i farven Turquoise League. Egentlig i håbet om, at det er en rigtig fin, mættet, turkisfarvet mascara, som ikke er helt så vandet i konsistensen som den, jeg har fået. Undskyld, den fra NYX, fordi jeg synes, den fra NYX er meget, meget våd og klatter. Det andet, jeg har købt, er en Stylographic Fine Line Micro Thin Feltliner fra dem. Egentlig mest, fordi jeg havde hørt Jamie Page, som også er en beauty-youtuber fra Canada, snakke om den. Fordi at den har sådan en super fin tip, rigtig fin til at lave sådan nogle helt tynde streger med. Og den er også super fin. Det eneste, jeg lige har at klage over, det er, at den rigtig hurtigt løber tør for eyeliner ude i spidsen. Nok fordi, at spidsen er så lille. Så den er rigtig fin til detaljearbejde, men sådan til lidt større vinger, der er den måske ikke lige helt det bedste at prøve på at lave hele vingen med. Den her koster originalt 75 kroner, og så blev der så trukket 15 kroner fra, fordi der var 20% på. Og den her koster normalt 115, og der blev så trukket 23 kroner fra. Så er der Max Fix Plus, den koster 155. Det er en setting spray, som er egentlig bare vand og glycerin og noget andet gøjl. Den dufter dejligt frisk, og jeg har købt den med intentionen om at fixere min makeup, sådan så jeg ligesom samler mine lag på huden, sådan så jeg ikke ser så pudret ud. Og jeg har savnet den, især til når jeg bruger øjenskygger, som skal gøres våde, så har jeg virkelig, virkelig, virkelig savnet den her. Og så har jeg købt en backup mere af min hydrasandcreme. Så nu har jeg 2 backups mere, og en krukke, jeg næsten lige har åbnet. Så har jeg shoppet ind på Feel Unique, hvor jeg egentlig oprindeligt kun gik efter at købe en bestemt foundation og min mors fødselsdagsgave. Min mors fødselsdagsgave er en Touche Clé i farve nummer 2,5. Jeg har på et tidspunkt givet hende en i nummer 2, men den er for lys til hende, og det går jo ikke, fordi så har det sådan lidt ikke en særlig god effekt. Så jeg har valgt at købe 2,5 til hende, og jeg troede, den kunne nå at komme til min mors fødselsdag. Det kunne den bare ikke, den er først kommet nu. Ret meget for sent på den, men better late than never, så jeg glæder mig til at give den her til min mor. Jeg bruger selv en i farve nummer 2 forresten, hvis det er. Den foundation, jeg oprindeligt gerne ville købe derinde, det er denne her sag. Jeg har allerede deres Healthy Mix Serum Foundation fra Bourjois. Det her, det er bare deres Healthy Mix Foundation. Min, den er i farve nummer 51. Vanilla Clairs, Light Vanilla hedder det på engelsk. Og jeg har den på i dag, og den er simpelthen så kanonhamrende mega pæn på huden. Medium dækkeevne, let til medium, ikke særlig høj. Jeg kan ikke huske, hvad den kostede, 80 kroner eller sådan noget. Så har jeg købt en NYX Dewy Finish Long Lasting Setting Spray. Jeg havde lige glemt, at jeg havde bestilt den her, da jeg købte den fra MAC. Men jeg tænkte, det er 2 forskellige ting. Det går nok. Det her, det er en, der er lavet til at få din makeup til at holde længere. Det er den fra MAC ikke. Den her, den er også lavet til at give din hud Dewy Finish. Det gør den fra MAC automatisk. At den her er så heller ikke rigtig tiltænkt at være et mixing medium på samme måde som Fix Plus er. Og det sidste, jeg har købt ind fra Feel Unique, er NYX
Control Freak Eyebrow Gel. Mest fordi jeg godt kunne tænke mig en transparent bryngel, som efter sigende skulle holde godt på hårene. Jeg er lidt træt af, at jeg skulle bruge hårlak hele tiden, fordi det griser, og det er noget bøvlet noget, og det stinker rigtig meget. Så jeg tænkte, jeg ville prøve den her. Den kostede 60 kroner, så vidt jeg husker. Børsten er dejlig, dejlig stor, hvilket jeg ikke helt var sikker på, hvordan jeg ville have det med til at starte med, men den gør et eller andet i måden, den får fat i alle hårene på. Så har jeg fået noget tilsendt i PR. Jeg har faktisk fået ret meget tilsendt i PR i forhold til, hvad jeg er vant til at modtage. Jeg er slet ikke vant til at få så meget i gaver fra folk, jeg ikke kender. Så jeg er en lille smule overvældet her. Jeg starter med, hvad jeg har fået af vippeting. For jeg har nemlig fået mig nogle serum fra M2 Beauty. Både deres Eyelash Activating Serum og deres Eyebrow Renewing Serum. Det øjenvippeserumet kom som en sommer special, hvor man fik sådan en sjov vippebukker her med. Det er en meget, meget spøjs en, den her, og jeg tør ikke helt bruge den endnu. Jeg skal lige samle mig mod til det, hvor man også får nogle ekstra nogen til at skifte ud med hernede. Og så skulle den egentlig bare give noget øget kontrol, når du bukker vipperne. Og så håber jeg, at jeg kan se en forskel med det her, fordi mine øjenvipper er meget asymmetriske i måden, de grå på lige nu, hvilket er meget pudsigt. Så jeg håber lidt på, at jeg kan se en forskel, men ifølge anvisningerne og instruktionerne, så kan det gå op til 6-8 uger, før man egentlig får en meget synlig forskel i at bruge det her. Så der kommer til at gå lidt tid, før jeg kan vende tilbage til jer, om det her overhovedet virker. Og så er der deres Eyebrow Renewing Serum, hvor man fik sådan en sjov lille bitte saksa med. Jeg synes, det er herregrineren. Like this. Så trykker man her, og så sidder saksen sådan heroppe. Det er så sjovt. Og det her, det er egentlig til at give smidighed til øjenbrynene. Sådan så det også gror pænt ud eller sådan noget. Så jeg glæder mig til at prøve dem, men som sagt, det kommer til at gå 6-8 uger, før jeg overhovedet kan sige noget som helst. Så har jeg også fået mig en bio oil. Jeg har lige rigtig brugt sådan noget her særlig meget. Men fordi jeg har så sensitive ben, så er jeg også bare generelt super skeptisk med at prøve at komme sådan nogle ting her på min krop. Fordi at jeg meget nemt reagerer med udslæt, prikker og kløe i op til flere dage faktisk. Jeg har brugt den her en smule, og der skal virkelig ikke meget til, før du får dækket hele kroppen i olie. Og som også hjælper på det her med strækmærker og arvæv, har jeg hørt, at folk er skideglade for at bruge den til. Det har jeg ikke umiddelbart så meget af, som jeg kan bruge det på. Jeg har ikke nogen friske ar, jeg har ikke nogen strækmærker. Jeg har lidt ned på låret. På det ene lår kun. Lidt underligt. Men de er så små og næsten usynlige, at der kan jeg ikke rigtig lige byde ind med så meget. Så har jeg så også fået, jeg fik en røvfuld af en pakke fra Plaisir. Plaisir, jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Og jeg blev rettet sidst, jeg sagde det nede på arbejde. Who cares? De lancerer åbenbart en ny linje, som hedder... Hvad var den hed? Young Skin? Ja, Young Skin hed den, tror jeg. Jesus! Hvor der kommer 11 forskellige produkter, mener jeg, det er. Jeg har så fået 10 af dem tilsendt. Jeg kan ikke bruge alle 10, det er fuldstændig håbløst. Men der er i hvert fald en micellarvand, som hedder All Gone Micellar, med B5-vitamin, lakrids, et eller andet ekstrakt, og så er den uden parfume. Det er altså uden parfume. Meget fint. Jeg har 2 åbne micellarvand, som jeg lige skal slagte, inden jeg tager hul på sådan noget der. Så er der en Stay Fresh Facial Mist med vitamin B3 og provitamin B5, som er lavet til at skulle ind og friske huden op. Enten i løbet af dagen, eller også kan du bruge den som en slags skin tonic. Jeg sprayer den på mit ansigt, inden jeg kommer creme på, at jeg er begyndt på i hvert fald. Det er rigtig føles rart. Der er også noget sodiumhyaluronat. Jeg ved det ikke helt, men det skulle gøre noget med at binde fugt til huden. Så den glæder jeg mig også rigtig meget til at fortsætte med at bruge. Til jer, som måske tænker, den kan man bruge som setting spray. Det kan I godt glemme alt om, fordi sprayeren i den her, den spytter dig lige ud. Det er en meget, meget, meget grov spray. Så det kan man ikke. Jeg har forsøgt, men der er også en rens i serien her. Lidt sjov rækkefølge, jeg nævner det i. Som hedder Clean Up Face Foam. Med betain og lakrids. Og så er der noget, som modvirker. Der står en masse om bagpå her. Det her, det er en skum. Så den kommer sådan her ud. Jeg har faktisk begyndt at bruge den her rens. Og jeg bruger den selvfølgelig 2 gange om dagen, morgen og aften. Og jeg synes, det virker til at være en rigtig lækker rens. Det er så stadig alt for kort tid til, at jeg kan danne mig sådan en fuld holdning og give jer et endeligt review. Jeg fik også noget, som hedder et Fixit T-Zone Serum med pink, pomelo og iris, også uden parfume. Den her har en flot indpakning. Der kommer sådan en her, så er der en pump i den ene ende. Skidesmart, fordi så kan du stille den, og så har du altid produktet helt hernede. Det synes jeg er smart. Det her er der anvist, at man skal starte med at bruge 1-2 gange om ugen, fordi det kan måske godt være lidt kras ved huden. Jeg var sådan lidt, fuck this, hvis jeg skal fuck min hud op, så gør jeg det fandme med stil. Så jeg har brugt den hver aften, siden jeg fik den her. Det vil sige 5 dage, det samme som rensen. Og min hud har
ikke gjort andet end at reagere skide positivt. Det er super mærkeligt. Jeg vil selvfølgelig ikke være alt for positiv stemning nu, fordi jeg kan nå at reagere om en uge som en sindssyg spedalsk på sådan noget som det her. Og det gode ved den her serie er, det skal jeg slet ikke glemme at sige, at den her serie er helt vildt overkommelig sådan prismæssigt. Det koster altså ikke de hvide ud af øjnene. Jeg er super overrasket over, hvor let det koster. Jeg har også fået at vide, at det står hernede på siden NB. Matas vil gerne gøre opmærksom på, at eventuel omtale på blogs eller andre sociale medier i henhold til forbrugerombudsmandens regler bør angives som sponsoreret, når produktet er fremsendt uden vederlag. Det vil sige hashtag spons, fordi jeg har fået en gave. Bare lige så I ved det. Rensen koster 65. Ansigtsmaskerne koster 80 kroner. Micellarvandet den koster 65. Toneren der i sprayform, som spytter er der, den koster 80. Serumet, jeg lige har snakket om, koster 120. Det synes jeg er en rigtig fin pris. Så er der nogle dagcremer, som også koster 120. Og så er der nogle wipes, som kommer til at koste en 50'er per pakke. Synes jeg bliver lidt for dyrt. Det gider jeg sgu ikke betale. Anyways, det jeg er mest glad for indtil videre, er det der T-zone serum og rensen. Og så er der også lige tre masker, som jeg gerne vil snakke om, fordi dem ved jeg kommer til at bruge, fordi jeg synes, det er hyggeligt. Den første er en peel-off face mask. Det her det er sådan en af dem, der tørter sådan noget gummi noget, og så kan du ligesom trække det af, og så får det døde hudceller og lidt snavs og lidt snask med af. Den er skide sjov at bruge. Den er en halv time om at tørre, den har ikke irriteret min hud. Den er nem at pille af, hvis du kommer nok på, så er det med alle de her peel-off masker. Hvis laget bliver for tyndt, så kan du altså ikke få det hele med af. Jeg har også prøvet den på Andreas, hans næse var meget blød bagefter, det var meget sjovt. Men lige hvor effektiv den er på en skala fra 1 til 100, så kan jeg ikke helt komme med en færdig verdict på den her endnu. Og så er der en clear-up face mask. Det er ligesom sådan en lermaske, helt almindelig lermaske med noget kaolinler i og noget aktivt kul. Så vidt jeg har forstået, også kunne gå ind og hjælpe med at trække urenheder, snavs og ulækker ad ud af porerne og huden og generelt hjælpe med ligesom at gøre den mere klar og ren at se på. Den tørrer ikke, hvilket jeg synes er rart, fordi jeg er jo tørhudet, så jeg er jo dehydreret. Så jeg skal ikke bruge noget, som går ind og siger, hvor effektiv den er endnu, det kan jeg heller ikke sige på en skala fra 1 til 100, fordi så mange gange har jeg ikke brugt den. Og umiddelbart så er jeg heller ikke sådan super dækket og bumser at trække ud. Og den sidste, det er noget, der hedder en scrub away face mask. Og det er sådan en, som man enten kan massere på våd ansigt, og så lade den sidde. Eller også så kan du komme den på, lade den sidde, og så når du vasker af, så kan du skrubbe. Så den går både ind og fugter og eksfolierer på samme tid. Det jeg synes, jeg kan se, at det eneste, som faktisk eksfolierer huden, af de her skrubbe ingredienser, den har. Jeg har ikke prøvet den endnu, fordi at jeg er ikke lige sådan en super stor fan af fysisk scrubbing på min hud, fordi jeg er så skide sart. Så var der også tre andre cremer, jeg kan lige læse, for jeg har pakket dem væk i en kasse med ting, jeg ikke kommer til at bruge. Der er en farvet dagcreme, den kommer jeg ikke til at bruge, det ved jeg på forhånd, fordi jeg har en for puderdåserne, som har solfaktor i. Og der er ikke noget af det her, der indeholder solfaktor, hvilket jeg synes er sådan lidt åndssvagt. Især fordi denne her går ind og øger fotosensitiviteten i huden, når du bruger den. Så er der deres All Day Moisturizer, som er en 24 timers creme, det vil sige, at du kan bruge den både morgen og aften, som også bare går ind og giver noget fugt og... Ja, så står der så, udtræk fra alger virker antioxidativt, beskytter mod UVB-skader og øger desuden kollagenindholdet i huden. Der er bare ikke angivet noget med SPF nogen som helst steder, så det der med, at der er noget alger, som måske gør noget, det kan jeg ikke bruge til et skid. Og så er der en No Shine Oil Free Gel, som jeg også har fået, som jeg overhovedet ikke kommer til at kunne bruge til noget som helst, fordi den er egentlig tiltænkt mennesker, som har tendens til at blive lidt fedtet i T-zonen og producere mere sebum, og det gør jeg ikke. Det kommer ikke til at give mig nok fugt, og den kommer ikke til at gøre noget for mig, som jeg skal bruge den til. Derfor så har jeg lagt den i en kasse til ting, som jeg gemmer til julegaver til folk. Det kan godt være, at jeg måske prøver den der All Day Moisturizer, når jeg engang er kommet igennem noget af mit idrætsend, men imens jeg prøver alt det andet her, så tænker jeg, at så venter vi lige med cremerne til allersidst. Og så er det faktisk alt for den her video. Jeg har tror, jeg har snakket i ualmindelig lang tid. Så ja, det var alt for den her video. Husk at kigge ned i beskrivelsesboksen for produktlister og navne og whatever vi alt har. Og så håber jeg, at I er cool med, at jeg har inkluderet PR i den her video, fordi sådan er livet nu engang. Og jeg er bare ikke vant til at få så stor en røvfuld af stof. Det var i hvert fald alt for den her video. Tusind tak, som altid, fordi I gad at kigge med, fordi det betyder rigtig, rigtig meget for mig, at I har lyst til og overskud og tid til at komme herind og kigge og følge med og høre på mig sidde og snakke i god ved hvor lang tid. Så tusind tak på det. Det skal I have tak for. Og så må I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden, indtil vi ses igen i næste video. Hej hej! Brug den her lidt mere. Der er en baby, der har sat sig op på bagagebadet på en cykel. Jeg tror ikke, at vedkommende kan komme ned igen.
Det ligner lidt et ulykkeligt scenarie. Ja, det gør nok lidt ondt. Det er jo også højt op på den cykel. Baby, kom ned igen. Baby, go. Det er ikke en baby, det er en toddler, men stadigvæk.